Ja, så skal vi i gang med en omgang budgettering, nemlig opgave 1725, som I også kender som afleveringsopgave 3.5. Det drejer sig om handelsvirksomheden Capman i Frederikshavn, som sælger modetøj til forretningskæder i Danmark. Udgangspunktet er det kendte, nemlig balancen i X3. Og det bemærkelsesværdige ved den her balance, det er, at den har en kassekredit på 3 millioner, og at denne maksimale kassekredit er overskredet, så vi må sige, at Capman i Frederikshavn har en meget forstående bankforbindelse. De har opstillet en række budgetforudsætninger for det nye år her ved X4. Bruttoavancen har de med. Kontant kapacitetsomkostninger, biler, renteomkostninger osv. Og vi skal lave tre budgetter. Et resultatbudget, et likviditetsbudget og et balancebudget. Og jeg har allerede lavet resultatbudgettet. Tallene fra januar, netomsætningen, kan vi jo genfinde herover i budget om forudsætningerne. Det er netop her. Og tallet for marts. Her kan jeg lige trykke på F2. Og så kan vi gå herover og se, hvor vi har det fra. Vi har det herfra. Ja, det ved jeg så ikke helt. Men 52,50 står der i hvert fald her. Man kan jo nemt få tallet frem, ikke også? Det er langt det nemmeste, og det du altid skal gøre, er at sige lige med. Hvor var det nu tallet, det stod hen? Ja, det stod her under budgetforudsætninger, lige præcis der. Og så trykker vi på Enter, og så kommer man ind her. Vareforbruget har vi ikke nogen direkte oplysning om. Vi har dog en indirekte, nemlig et brutto. Avancen er på 28%. Og den beregnes så ved at sige ved at finde 28% af nettoomsætningen. Vi kan lige gå herover og sige lige med det tal her gange med, så må vi finde 28% der. Enter. Og læg mærke til, at jeg gør ikke videre, fordi over i celle C13, som er her, står der i procent. Så jeg skal ikke dividere med 100 eller andet. Og der står i procent til gange bare med tallet for at finde min bruttoavanceprocent. Så godt, så altså langt så godt. Men nu har jeg så netomsætning, og jeg har bruttofortjenesten. Hvordan finder jeg så vareforbruget? Jo, bruttofortjenesten er jo det, der er tilbage, efter jeg har trukket vareforbruget fra netomsætningen. Og det gør jeg så her. Jeg tager min netomsætning og trækker det tal, jeg har fundet herfra, og så får jeg vareforbruget. Det kan jeg lige prøve at gøre her. Jeg har jo fundet det her tal, fået det oplyst, fundet det her ved at gange det tal med 28%, så har jeg fået det her. Hvordan finder jeg så vareforbruget? Det gør jeg ved at trække. Det er tilbage min bruttofortjeneste fra nettoomsætningen, så må jeg jo have min vareforbrug. Sådan. Kontante kapacitetsomkostninger er en oplyst information 800 her i januar. Det er jo
angivet her. Og langt det nemmeste er igen at sige lige med over under budgetforudsætninger. Marts. Og så tryk 1. Afskrivninger er også noget, jeg forventer her hver måned at afskrive på en 770. Og det er også bare en testning. Resultat før andre. Slud og røv. Resultat. Renteomkostninger. 250. Er også noget, jeg får oplyst. Fordi der i marts skal betales rente af kassekreditten. 250 her. Mellemresultaterne. Ja, det skulle gerne være oplyst for en HH'er, at vi har en netomsætning, vores indtægt her, vi trækker varforbruget fra, som er en omkostning, så når vi mellemresultat, det hedder bruttofortjeneste, derfra trækker vi kontantkapacitetsomkostninger fra, faste omkostninger fra, så når vi netomresultatet indtjeningsbidrag, vi trækker yderligere faste omkostninger fra, afskrivninger fra, og når netomresultatet resultat før renter. Hvis der er renteomkostninger, trækker vi dem fra, og når så resultatet før skat. Herover har vi lavet summationer. Det vil sige, at jeg bare laver en sum hen over felterne her. Hele vejen over. Det var måske det nemmeste. Det er det, jeg har gjort. Skat. Hvordan finder vi skat? Hvad står der om skat? Der står egentlig bare, hvad skat udgør. Så det felt her har jeg ganske enkelt sagt lige med over under budgetforudsætningen og enter. Og skat er jo en omkostning. Og den trækker jeg så fra resultatet før skat og får et overskud på 629.000 kroner her for første kvartal X4. Så i hvert fald et fornuftigt resultat for den her virksomhed. Summationen her på tværs vil jeg lige vise et enkelt eksempel på. Så jeg skal have en sum, der viser, hvad de her tre udgør. Og jeg stiller mig simpelthen i den celle, hvor jeg skal have resultat til at være i det tilfælde E6. Og op og trykker ganske enkelt på sum-tegn. Excel fornemmer, at der ligger nogle tal ved siden af, her til venstre for. Og der er et løbebånd, og den her opstilling er egentlig Excel, der forespørger, er det de her tre tal fra B6 til og med D6, der skal lægges sammen. Og ja, det er det. Og så trykker jeg bare på Enter. Sådan.